Velkommen tilbage til endnu en Robix unboxing video. I dag der har vi altså fået en kæmpe stor pakke hjem, så den skal vi til at få åbnet. Ikke sandt? Jo, det glæder jeg mig lige til. Så lad os lige se, hvorhenne vi kan få åbnet den her. Dertil. Og der skulle være nogle rigtig store cubes i denne her unboxing, så jeg glæder mig virkelig meget. Det er også et stykke tid siden, jeg har lavet en video. 10 eller 11 måneder siden. Så det bliver fedt, at vi kan komme i gang igen. Det glæder jeg mig virkelig til. Så ja, yeah. Sådan der. Nu åbner den så vist. Sådan der. Tapen af. Og hvis I gerne vil vide, hvor den der jeg køber cubes henne, så ved I det nok godt. Master Cube Store som altid. Det bedste sted at købe cubes på, synes jeg i hvert fald. Det kan selvfølgelig være, at de køber et andet sted, men jeg vil helt klart gå med Master Cube Store, fordi det er det, jeg synes, der er bedst på at være her, man åbner det. Hold da fast, ja. Okay, så først og fremmest her, der har vi sådan en ting her, som der er, jeg lige kan prøve at få samlet. Det burde ikke at tage særlig lang tid, tror jeg ikke. Forhåbentlig ikke. Det både enderne godt ud sådan her. Det her det er nemlig, som I nok har set, hvis I har set de professionelle der laver Rubik's Cube, så er det her nemlig sådan en ting, man kan sætte over sin cube, og så sidder du 3 to 1, og så laver du den. Så sådan en her har jeg købt, og den synes jeg er rigtig fed. Så når vi får en Rubik's Cube på et tidspunkt, så kan jeg prøve at bruge den her, så der jeg ikke allerede kan sidde og kigge på den, og så tage den af og så løse den. Det gør man nok lidt langsommere, men det er altså sådan, at gøre det hurtigere. Så her, der har vi et æble. En æblecube. Det er en cube lavet af et japansk mærke, tror jeg, der hedder Feng eller andet. Men her har vi altså æblet. Og det er en helt normal 3x3, der bare former som et æble, tror jeg. Så ja. Og så kan man jo se her, lige nu der er den jo ikke løst. Den var sådan her. Nu er den løst. Så altså alting, det skal være helt præcis lige med denne her. Jeg kan faktisk også godt lide, at de har lavet sådan teksturen inden i den. Den har de lavet sådan æblefarvet, synes jeg i hvert fald. Men den synes jeg er fed. Den kan være, at jeg skal lave en hel video med også. Men det ved jeg selvfølgelig ikke, om I gider have. Det kan være, det er really kedeligt også. Men det får vi se med alle mine underlige cubes, hvor jeg har altså fået en del, imens jeg ikke har lavet video også. Så her, der har vi det, jeg mente med store cubes. Det var nok, at I godt ved, at jeg har nogle, jeg har lavet nogle ting med en Pyramix, som vi altså har her. En Pyramix, bare med 4x4 i stedet for. Det føles godt nok underligt at holde en 4x4 Pyramix. Det er jo ikke, jeg har jo aldrig holdt sådan en her før selv. Og hold da fast, den er stor. Og her er det vist et eller andet med, at man først skal have lavet de her ting rundt i kanten, tror jeg det er. Og så burde der være lidt ligesom en normal en. Men det ved jeg selvfølgelig ikke alt om helt. Den kan jeg være lave en video med, hvor jeg løser den for første gang. Sammen med nogle andre rigtig store cubes, jeg også har med i her. Så ja. Jeg håber, I gerne vil se sådan en video i hvert fald. Hvis der er i hvert fald et eller andet i det her, jeg godt kunne tænke mig at lave en video med til jer. Så hvis lige får pakket den her ned lige for nu. Skal vi se, om jeg lige kan få den ned i æsken. Det kunne jeg så heldigvis godt. Og så herover store cubes. Og så har vi altså nogle rigtig store cubes med os. Denne her, den er fra Shingoso eller sådan noget. Som er et mærke, jeg også har fået andre cubes for. Og så her, jeg har en Kilomix, og jeg har også en Megamix. Dem har jeg vist vist jer. Og her, der har vi en Gigamix. Altså en 4x4 version af den. Den er godt nok stor. Altså den er større end hele min hånd. Det er altså ikke så meget min Gigamix, den fylder. Nej, min Megamix mente jeg. Men her, der ved jeg måske godt, hvordan man skal gøre det her til video. Men man først skal lave sådan midten herinde, og så laver man kanterne. Så det tror jeg er lidt ligesom en 4x4. Så den glæder jeg mig da også til at lave. Men det er godt nok underligt lige at holde sådan nogle store cubes lige nu. I forhold til at jeg aldrig nogensinde har prøvet at holde dem før. Så ja. Yeah. Den kan jeg også godt lave en video på med alle mine store cubes. Så
Så det, hvis I godt kunne tænke at se det, så må I meget gerne se til. Fordi jeg kunne virkelig godt tænke at lave en ting med mine store cubes her, så ja. Og så her, der har vi en Gan 11 R, hedder den. Den kan vi da også lige prøve at få åbnet, hvis jeg lige kan. Jeg synes altid Gan Cubes, de er så svære at åbne, fordi der er det der plastik rundt om. Og har I egentlig, hvad er jeres Rubiks rekord egentlig, og hvilken Rubiks Cube er jeres yndlings at bruge? Lige nu der er min nok, at dem jeg har prøvet, det er en Gan Mini Pro, tror jeg den hedder, ellers er det Pro Max, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Gan Mini Pro et eller andet. Hvis jeg lige kunne få den åbnet. Sådan der. Nu åbnede den så vist. Det er så umuligt at åbne dem her, synes jeg. Men lad os da få åbnet den her. Her har vi det der kort, som jeg ikke ved, hvad skal bruges til, men lad os bare beholde det lige for nu. Og så her i, der har vi selvfølgelig det, vi er mest interesseret i, altså cuben. Og hvordan åbner man så den? Det er jo det gode spørgsmål. Det må være her. Ja, det tror jeg. Nej. Man kunne også lave en video med, hvordan åbner du en GameCube box. Altså, der er ikke magneter i den, men den kører rimelig hurtigt, vil jeg da sige. Men jeg kunne nok også have tænkt mig en magneter, men det er jo ikke fint nok. Så ja. Men altså, hvad er jeres rekord egentlig overhovedet? Det kunne jeg også godt tænke mig lige at vide. For jeg tror nok, at I kan være hurtigere end mig. Men der er selvfølgelig også en chance for, at I ikke er det. Og hvis I slet ikke engang ved, hvordan man løser en 3x3, så synes jeg da, at I skal gå ind og se det på en af mine ældre videoer, der hedder Let løsning af 3x3. Og der forklarer jeg helt fra starten af, hvordan du løser den på den gamle måde, eller hvad man skal sige. Det er den gamle måde fra mig af i hvert fald, fordi jeg har lært det på så mange andre måder også nu. Så ja. Der er nogen, de har også prøvet at lave deres egen strategi med, hvordan man løser sådan en. Og det synes jeg også bare er rimelig sejt, at man kan gøre sådan noget. Så ja. Og det tror jeg var det, vi havde i dag. Så tak fordi, at I gad at se med. Og så ses vi bare til en anden god gang. Hej hej.